Velkommen til opgave 2. Her skal du beregne procentvis ændring. Og her menes altså procentvis ændring fra år til år. Jeg har gjort, at vi bruger de samme tal som sidste øvelse, det er jo nemt nok, og jeg har lavet den samme lille indledende ting med at kopiere hele tabellen ned og fjerne tallene. Godt. Det vi så gør nu, det er, at vi indtaster en forholdsvis simpel form. Jeg starter med formel her, jeg starter med skulle lige med, og den her celle divideret med den her celle minus 1. Så siger den 0 her, det giver umiddelbart ikke så meget mening. Men det vi gør nu, det er en lille fidus, der er her i Excel, nemlig at vi ændrer det fra tal til procent. Og med den lille finte her, så kan jeg trække ud, og sådan set trække ned her. Og voilà, så er jeg sådan set færdig med alle beregningerne. Man kan måske godt lige lave lidt færre decimaler, hvis man synes det er uoverskueligt. Det må man jo selv lidt vurdere, men ellers så handler det sådan set bare om nu at kigge lidt på jamen, hvad siger tallene, er der noget bemærkelsesværdigt, og så skrive dine konklusioner ned. Men det var sådan set så nemt, at den her øvelse var.